har i dag haft flere end 200 fysiske erhvervsledere samlet på Odense Teater til en konference, hvor vi har sat fokus på det at blive klar til at lede fremtidens medarbejdere og skabe attraktive arbejdspladser, som sikrer, at vi kan tiltrække og fastholde medarbejderne i vores fynske virksomheder. Jamen, jeg er her til Viden til Vækst, fordi jeg synes, det er et super interessant og relevant indlæg, eller indlæggene, der er her i dag. Det er noget, vi alle sammen bør forholde os til, så det har min store interesse. Nu retter vi blikket mod 2025, hvor vi sætter fokus på fremtidens lederskab, AI, strategi og innovation. Det har sin berettigelse, fordi vi står i en foranderlig tid, hvor det er vigtigt, at vi kan geare vores organisationer til hurtig omstilling og samtidig være robuste. Hej alle sammen, jeg hedder Tim Frank Andersen, og jeg glæder mig utrolig meget til vi mødes den 16. september til Viden til Vækst konferencen i Odense. Vi lever i en tid, hvor de teknologiske gennembrud nærmest står i kø. Hvad enten det drejer sig om menneskelignende robotter, kvantecomputere eller selvkørende biler. Men lige nu fylder Generative AI det meste. I stort set alle virksomheder er der et fokus på at komme i gang med at implementere AI på tværs af organisationen. Udfordringen er bare, hvordan pokker gør man det? Det har vi i Institute of AI brugt de sidste 3 år på at følge og finde ud af. Vi har interviewet og hjulpet mere end 30 af de danske virksomheder, der i dag er længst med udrulningen af AI. Og al den erfaring og empiri, vi har samlet op, vil jeg dele med jer, når vi mødes. Det bliver praktisk og pragmatisk, og jeg kommer også til at vise jer en række konkrete eksempler på, hvordan AI allerede nu kan gå ind og skabe forretningsværdi, og hvilke værktøjer og platforme jeg vil anbefale jer at kigge på. Meget apropos, så er den her video skabt med AI. Det er nemlig ikke mig selv, som er med i filmen, men min digitale avatar, der har lavet den, mens jeg var ude og løbe en tur. Det skal jeg nok også forklare jer mere om, når vi mødes. Jeg håber, I glæder jer lige så meget som mig. Vi ses den 16. september.